okay, hvis jeg skulle anbefale et musiknummer, så skulle det nok være Death Grips. Og de har faktisk et sideprojektsband, som hedder The I.L.Y, som er The I Love Yous forkortet. Ja, altså, jeg ved ikke, det er sådan mit go-to-musik, og det har det været de sidste, ja, det sidste halvandet år, hver gang jeg har ikke vidst, hvad jeg skulle høre, så går jeg bare tilbage til dem sådan hele tiden. Og det er sådan om morgen, middag, aften, også musik, jeg har trænet til, sådan løbet til det her musik. Det er virkelig, jeg synes, det er sådan noget musik, jeg kan høre altid. Jeg ved ikke, om andre har det på samme måde, men jeg synes i hvert fald, det er nogen, man skal tjekke ud, fordi de har så mange forskellige moods, og de laver meget forskellig musik, så inden for de to bands der.